Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes Hjørne. Nu sidder vi her den her sommeraften. Hvad dag er det egentlig i dag? Er det torsdag? Det er torsdag i dag, ja. Sidder jeg den her torsdag aften, og klokken er lidt over 20, så vores børn skal snart selv. Det er lille fredag. Og børn er for farve hår, og dem har I sikkert set på Sanne Ville Family, men vi sidder herude og snakker, og ja. Vi snakkede om næste gang, skulle dig og Brian have farve hår. Thomas, vi skal lukke med. Næste gang, hvad var du sagde, Nadia? Vi sagde, at vi skulle lave en video næste gang, hvor Thomas og Brian får farve hår. Ja, det vil være en god idé. Kunne det ikke være sjovt, Sofia? Det skal også være farve. Ja. Til dig. Men ej, vi kan godt lave, for Brian kan godt være pink. Ej, det skal jeg lige tage. Det er rart, du ikke er ked af det længere, skat. Du er altså en lille smule lille hår i nul, og man kan se, det er en lille smule undskyld, skat. Vi skal nok prøve at købe en anden farve næste gang, der virker lidt bedre, ikke Sofia? Så skal det være hvidt. Hvidt? Ej, han skulle have sådan noget helt hvidt hår, ligesom Gunther i Friends. Nå. Ej, hvor er det sjovt, Nadia. Ej, han hørte det engang selv. Ej, kære. Jeg sidder der og prøver at finde nummeret, jeg skal ringe til. Du skal ikke have hår, din gamle mand. Men jeg er glad for, at du er blevet glad igen, Sofia. Wow, vil Holly ikke med ned og spille stangtennis? Nej. Ej, siger hun nej? Mm-hmm. Hun kommer nok lige om lidt. Hun kommer nok lige om lidt, det er jeg helt sikker på. Altså, nu prøver Nadia at gøre det godt igen med at finde en grøn hårfarve til dig. Men det er fordi, den her, den er organisk, hedder det ikke det? Jo. Og den er ugen alle de der, den er ugen... Ej, hvor du spiser chips, hva'? Ammoniak og sådan noget. Mm. Ammoniak, ja. Hvad synes du om den her? Det bliver ikke lige så grønt, men det vil kunne ses. Det vil jeg gerne have. Ja. Mor, den er i hvert fald bedre, og den er inde på sådan en fødselsdagsside. Må jeg lige se? Bare det til børn og sådan noget, fordi jeg vil helst ikke have mine børn for allergi. Ja, du kan se. Det er uden alle de dør, den er vegansk, mor. Wow, det er godt nok en grøn farve, du vil noget, Sofia. Det er sådan hår, du gerne vil have. Men der står altså, at det stadig vil være skær, selvom håret var sort. Så jeg tænker, hun vil ikke få lige så grønt hår, men det vil i hvert fald blive grønt. Ja. Ja, man kan også være rød, som alle gerne vil have. Man kan også være gul, men det ved jeg ikke, om jeg er. Jeg tror bare ikke, gul kul kan se så godt, det er et skær. Jeg er prøv at putte lille af, man kan ikke så godt se det. Jo, når man løfter, Nadia. Må jeg stoppe nu? Undskyld, jeg vil bare lige se. Det er faktisk det, Thomas havde ret i. Hvis Sofia måske havde valgt at få det ovenpå, det kunne vi ikke vide nogen af os. Nej. Så havde det nok været lidt tydeligere. Fordi hun har også lidt lyse striber. Ja. Men, altså, det var ikke til at vide. Altså, de du har også lidt lilla spidser der. Men du skal ikke... Nej, bare roligt, vi skal nok køle det der alligevel. Men det er altså blevet lilla. Men vil det lilla, vil det være endnu mere tydeligt, hvis jeg... Hvad for... Og der er fire forskellige slags lilla. Mm. Ej, hvor den larmer, den majtærsker. Vi har en majtærsker lige nu, der er ude på vores mark. Helt derude bagved, der er ved at... Er det ikke lidt tidligt at høste? Nej, det er august måned. I senesommeren, men det er lige her den her aften, vi sidder nyder det, så er han desværre i gang med at høste. Så må lige tage lampen med i baggrunden. Og hun ser altså også en lille smule mørk herude, selv hvis du kigger ind under. Ja. Ja. Hvad mindre der er fotomanipulation der. Hvad mindre du gerne vil... Om, jeg tror, at det er bedre. Ja. For det andet er sådan noget tube noget. Det her det er lidt anderledes, når man putter det i. Ja. Og du stadigvæk gerne farve det. Hej Holly. Ej, man kan virkelig godt se det også, Holly. Ja. Hold da op. Min far, nej, så skal jeg det hele hår. Ja. Det ja, det er da bare så vildt, at man kan se det så meget, Holly og Malle. Hvis jeg skal have det hele hår, synes du så, at jeg skal vælge en lysere farve? Nej. Fordi jeg er så bange for, at du ikke kan se det. Jeg tror, jo lysere, jo mindre kan du se det. Ja. Vi skal lige skynde os at sige, at det her det er altså noget til børn. Og det går ud inden for en måneds tid. Ikke, Holly? Vil du ikke spille med Sofia? Nu er Sofia endelig blevet glad. Men jeg er lige i gang med at spille med nogle andre. Ja, men nu er Sofia endelig blevet glad. Og endelig er Sofia kommet ud. Du ved godt, at Sofia har været så ked af det over, hun hendes hårfarve, man kan næsten ikke se det. Kunne du så ikke lige spille med Sofia? Jeg er lige i gang med et andet. Det er så sødt af dig, at du spiller med Sofia. Ja, det er. Ja, jeg offer mig. Du offer dig at spille stangtennis. Nej, jeg kunne slet ikke klare, at Sofia græd sådan over, at hendes hårfarve slet ikke havde virket. Men vi skal lige skynde os at sige det til børn. Det er altså ikke noget permanent. Nej, det er ikke noget, der bliver ikke. Nej. Wow, Malle. Pink lady. Malle, det er jo så tydeligt. Ja. Det er flot. Mor, vil du gerne lukke til mine øjne? Øjne? Ånden? Okay. Ej, du har spist ostepops. Ej, Malle, det kan jeg slet ikke. Luk med ostepops. Det er jo sindssygt så tydeligt der. Ja. Mor, det skulle bare tørre hår. Ja, det er så flot. Giv det også med Malle, så det også. Ja, jeg synes, det er så flot. Ja, når man kommer til... Far, ved at spille stangtennis med Sofia, kunne ikke gå hen og spille med vinderen? Altså, jeg vil over.
altså, jeg vil gerne over kigge på. Ja, gå og kigge på, ikke? Det er derfor, jeg har sko på. Godt, Holly. Så bliver jeg Sofie også glad. I har været de heldige med farven, ikke? Må det da godt nok blive tydeligt på Malle efter en tårtøj? Ja, det er så flot til pigerne, og de har ønsket så længe. Jeg har bare sagt nej, for jeg synes ikke, de skulle have farvet håret. Nej. Men så gav jeg mig i dag, fordi de har snakket så længe om. Det synes jeg bare, det var synd for Sofie, at det ikke virkede. Det er synd, men det kunne man ikke vide. Men det kan man ikke vide med farven. Nej. Det lykkedes okay med det pinke, men ja. Sådan er det. Sådan er det. Og så må jeg prøve at finde en anden børnehårfarve til Sofie en anden dag. Det synes jeg er noget virkelig sjovt for tiden, så ja. Nadia, skal du med ned og se, de spiller? Tænk, at det er fredag i morgen, Nadia, så er det weekend. Jeg synes, det er en uge, den løber bare afsted. Hun går da. Om Sofia er simpelthen så god. Det er lige før, du får tæt på træet, Sofia. Det er lige før, hun er for tæt på træet, og... Ja? Vi får 1-1 med de der, og den, der vinder, den kamp har vundet. Vi får 1-1 med de begge to. Ja. Først vandt Sofia, og så var det før Mads, og så... Og så den, der vinder nu, den har vundet hele. Okay. Hvad så, Malle? Du kan også godt lide at gynge, hvad er det dejligt. Sikke en eventyrlig... aften. Vi skal nyde de her sommeraftener, Holly. For lige pludselig bliver det efterår, og så er der ikke de her lange lysaftener mere. Åh, det der træ der er så også vildt. Det træ, der er træ. Vi prøver at se Hollys hår også. Ja, det er helt vildt. Må vi lige se dit hår bag, hvis du... Det er så vildt. Må lige se dit hår bag på? Det er helt vildt. Prøv at se, mor. Ja, det er flot. Flot hår, hun har. Helt sikkert. Så flot, Holly. Hun også fordi hun passer sit hår og rærer det hver dag. Malle fik ikke rigtig altid rære det, så bliver det hurtigt knudret. Altså jeg tager det altid bag på, hvad hun vil. Nu vil hun jo selv. Jeg har jo lavet sådan en et spejl til hende og sådan noget. Ja. Og hun står jo og rærer hår 5 gange om dagen. Hun elsker det. Jeg ved det. Men det kræver da også, hvis man er langt hår, skal man også kunne holde det og passe det. Ja. Jeg tror, Malle 4 har nemmere ved det der pagehår. Men der skulder langt hår. Det er jo ikke helt kort page. Jo. Et skulder langt pigernes hår. Så jeg synes faktisk, det klæder dem. Det gør det også rigtig. Og dejligt, at de selv vil klippe sådan. Altså, jeg har... Undskyld. Okay, altså, jeg har... selv. Ja. Altså, jeg laver stadig... Der kommer også mig, der laver frisyrer. Ja. Altså, hestehale og... Åh, oh, Holly, pas på med at stå for tæt. Ja. Ikke, hun rammer dig i ansigtet. Altså, jeg elsker jo stadig, når jeg får lov at lave frisyrer på hende. Ja, altså, det er også det. Altså, eller hestehale, ikke? Jo, hun er også lidt yngre end Malle og Fia. Og så er jeg nødt til at tage det bag på. Ja. Selvom hun gerne selv vil. Men hun kan ikke nå helt her. Ej, det er klart. Men hun er også det yngre end Amalie og Sofia. De så jeg hjælper hende meget stadig. Selv nu, ikke? Ja. Ja, mor hjælper dig stadig, ikke? Men man kan godt se, at du kun valgte det udenpå. Hun valgte det jo ikke indenunder. Nej. Det er meget smart. Ja. Det er rigtig smart, Holly. Man kan i hvert fald se det helt sikkert. Ja, der er bare noget over de her lange, lyse sommeraftener. Og det var ikke så længe før pigerne skal i seng. Brian er bare lige ude med noget skrald for os. Det er meget rart, at hendes svigersøn, der gider hjælpe os med en gang med at holde vores store have og tjene penge på det. Så, men det har været en super hyggelig aften, og ja, tak fordi I så med her på Hyggehjørnet. Husk at give den et like og abonner. Tak fordi I så med.